Ja, hej. Mens Sisse hun sætter sig bag klaveret, så vil vi gerne lige invitere jer med på en lille musikalsk oplevelse. I de her coronatider, hvor vi jo passer på hinanden, så har der været rigtig meget fælles sang og ting på nettet, der florerer, og vi vil også gerne byde ind med lidt det her par toner fra halvdagen. Og Sisse og jeg, vi har fået lov til at af nådeudgiverne at dele den her sang kvit og frit med alle. Så hvis man skulle have lyst til at bruge den her sang til en fælles sang, eller fjernfælles sang, eller hvad man nu finder ud af, ud af vinduerne, så skal man være velkommen. Den hedder At lære er at hvile, og man må også gerne dele den her kvit og frit alle steder. Så hvad siger du, Sisse? Kan du prøve? Pas på hinanden derude.